Kobe Filme kommer till grand opening av Stenia Center i Sunnerborg. Bowling Fun og The Grill åbner først her i Stenia Center februar 2019 på første etage. Der er det åbning af Toys R Us, Bones, Baby Sam, Maxi Zoo i næste etage. Folk står i lange køer for at få de gode tilbud her i centret. Invitation til at være med til at åbne det, som nu hedder Stenager Centret. Det er jo en fornøjelse, og det er sådan set en fornøjelse hver eneste gang,
vi skal tage noget nyt i brug. Sådan er vi, sådan er vi mennesker jo. Vi kan rigtig godt lide at skabe nyt. Vi kan rigtig godt lide at tage nye ting i brug. Både de små ting og de rigtig store ting. Jeg tænker, det er derfor, der står så mange mennesker i kø lige nu. Vi vil gerne have nogle nye ting, som vi kan glæde os af. I Sønderborg, der glæder vi os hver eneste gang, at der bliver taget initiativer, og hver eneste gang, der bliver investeret. Når vi står her og kigger på det her område, så er det jo, så er det jo helt ufatteligt, at det var jo nærmest i går, at det lå en virksomhed her, som solgte biler, og som har lovet her i rigtig, rigtig mange år, og som bare var en del af det her område. Tiderne skifter, der skal andre ting til. Og der er nogen, der kan se muligheder. Og det er jo det billede, vi ser heldigvis i de her tider, at der er nogen, der kan se muligheder i Sønderborg. Det er jo som borgmester utrolig glad for. Jeg er utrolig glad for, at der er andre, som kan se, at der sker noget i Sønderborg. Her vil vi gerne være med. Vi ser nu fire store kæder komme til Sønderborg. Fantastisk. Det vidner om, at man tror på det kundegrundlag, det er, og det gode handelsmiljø. Og det på trods af, at alle snakker om, at nu kan vi vist nøjes med at sidde ved computer og købe ind. Og det kan vi jo også i nogle tilfælde. Men igen handler det jo om, at i nogle tilfælde, der vil vi altså ude og se, hvad det er, vi skal have fat i. Vi vil endda helst røre ved de her ting. Så det vil også i fremtiden være brug for varehuse og butikker. At det her kunne lade sig gøre, altså at trække de her store kæder til vores område, det er vi rigtig stolte af og glade for. Og jeg ved godt, at det ligger drønhårdt arbejde bag at få lige præcis trukken den slags virksomhed hertil. Jeg er glad for, at det er Hansen Ejendomme, som igen har valgt at investere i vores område og tage det store slæb, det har været, er sikker at få fyldt de her rammer ud også, altså trække de her virksomheder hertil. Og er jo nødt til lige at sige, at det her er jo kun et enkelt element i den forvandling, der sker af Sønderborg i disse år. Det er ikke ret mange år siden faktisk, at borgen åbnede i Midtbyen. Omstridt, ja, men et kæmpe aktiv på Sønderborg by. Der bygges på havnen i stor stil. Vi bygger til på Alsjøen, og byrådet har her for et par dage siden blevet enige om, at vi er ikke færdige endnu med at investere. Vi har sat penge af til at udvikle Sønderborg Lufthavn, et ferieresort på Nordals og så videre. Så Sønderborg er i en kæmpe udvikling, og vi fastholder, at vi vil være en udviklingskommune. Og igen er jeg rigtig glad for, at der er mange andre, som gerne vil være med. Jeg vil også sige, at det er en fornøjelse at arbejde sammen med Hansen Ejendomme om det her projekt, men også om de andre gode projekter, som Hansen Ejendomme er involveret i. Jeg håber, at vi kan leve op til jeres tempo, til jeres initiativrigdom. Vi ved godt, at vi har en forvaltning, som hele tiden skal løbe stærkt for at leve op til det, og jeg håber, at det kan siges at være lykkes også i det her tilfælde. Og så skal vi lige om lidt have klippet den her røde snor, men jeg vil tillade mig lige at sige, at om ikke ret mange måneder, eller år i hvert fald, så har man for længst glemt op i Kolding, hvornår det var Obama, han var på besøg. Men nu kan de jo bare tænke tilbage, nå ja,
Det var da den dag, de åbnede Stenager-center med i Sønderborg. Tillykke til alle dem, der skal være med i det her fantastiske center. Tillykke til Hansen Ejendomme. Og så vil jeg klippe den der flotte snor, så vi kan komme ind i varmt. Blandt selvslæg til hunden. Thank you.